hernede fra. Kom. Okay. Og når jeg siger 3, så hopper vi. Ja. 1, 2, 3. Det når mig. Det var ikke samtidig. Okay. Okay. Vi skal have de vigtige ting. Vi skal have de dårlige ting ud af billedet. Ja. Du er en. Nej. Det er vigtigt. 1, 2, 3. Vi græd over, bitch! Jeg nåede ikke, at du gør det. Okay, parade. Okay, hvor er det? Du får ikke gøre til. Okay. Jeg skal lige lave test. Bro fist. Bro fist. Det er da ikke ret meget for min computer. Ja, men den er heller ikke så god igen for. Nej. Jeg kan ikke rigtig spille Black Ops 3 på den. Jeg kan kun spille custom match. Jeg kan også godt spille de andre, men det er kun 25 FPS. Det er så skal det jo nok være en noget dyre computer, ikke? Hvad? Så skal det jo nok være en noget dyre computer. Ja, så bliver det omkring 7.000, hvis den skal være god. Til at spille i hvert fald. Det er meget, eller bedre, som du er.